Check it, Jim Momo. Afslut. Nej. Det er sikkert ingenting. Hvad er I? Hvad sker der? Jeg holder også øje med dig, Marie. Du er tidlig hjem. Jeg er lige ved at transformere mig til et monster. Jeg tror, det er noget, du kæmper med. Du kan ikke herfra. Vi leder alle sammen. Mayday, mayday, mayday.